enhver bold, der bliver klidet her, burde være til en AGF, og man kan se FC Nordsjælland trykket helt ind, nærmest ind i eget mål med alle mand. Indadskruet, høj, Patrick Mortensen til retur, indstopperfældet, og der kommer der så scoring, Thomas Kristensen, 1-1. Der står han det rigtige sted, han var udskældt i første halvleg, Thomas Kristensen, og nu... Tak godt. Løb i dybden. God aflevering af for. Møg. Og det er en god aflevering i dybden. Og der ser vi også. Det er og føre den her bold til dørs. Men der ligger noget i de her løb omkring de to centrale forsvarer. Det skal ikke kun komme for Jelle Døgn, men også for Michael Andersson. Ferrami. Thomas Kristensen for et forsvarsspil. Udæk. Gør til Thomas Kristensen hætter væk. Tjekkiske Champudæk prøver igen. Thomas Kristensen skal på arbejde igen. Jeg ser, nu har jeg lige fået en livlinje med den her annullering. Super driblearbejde af ham. Han holder sig også på benene. En Garbo dribler sig hele vejen. En Garbo med en stor mulighed. Mathias Kristensen bliver blokeret. Lige foran målstregen. Skier er altså rigtig god. Det er også Bisek, der ligger bag målet til 1-0. Thomas Kristensen sætter sig igennem i hele egen. Så det går det af. AGF. Mads dunder til den der. Svær aflevering. Og vi måder møg. John Fogh. Er de ikke rigtig kommet ud fra omklædningsrummet nu? AGF'erne, det er Brøndby, der er bedst. Ui, det er en vigtig takling. Der bliver sat ind det sidste øjeblik af Thomas Kristensen. Ja, Thomas Kristensen, første Superliga-mål for AGF her. Spis også. Privat var tæt knyttet og havde mange interessante samtaler, så det var også meget, meget hårdt for den norske sportschef at skulle fyre ham. Ja, det er jo ret set uinteressant. Ja, det synes jeg, det er. Altså, de er flinke. Der har vi igen en de her diagonalbolle, hvor Karl er klar til at slå et indlæg den her gang. Jeg kan godt forstå, at Aarby er lidt frustreret over, at de ikke får mere af sine spillere. Men jeg synes, det som han siger, kan det altså gøre, hvis de bare lige får sat noget sammen. Det forudsætter de får sat. Og man kom jo også tilbage, men det er rigtigt. Det var en lang, lang periode, hvor de ikke vandt FC Nordsjælland. Jeg så Flemming Petersen gav et interview til Jyllandsposten op til den her kamp, hvor han sagde, at en af grundene til, det kunne lade sig gøre at bevare roen, var, at de ikke lader sig rive med. Ikke når de vinder, ikke når de taber. Der kan man tale om en tidlig lakmusprøve på, hvordan de er kommet i gang. Bølgaard kommer fint afsted. Ja. Det her er også kvalitet. Sigurd Arsson til Mo Sonda. Ah, der skal en vinde spille Nikolaj Poul. Ja, Klut træder rigtig flot op, så TK kan erobre. Dermed så er de kommet af med alle de tre målscorer, der kom på tavlen i 4-0-sejren. Her på stadion i pokalfinalen i 2021, for at bruge det som referencepunkt. Marksen. 2010. Plejer at være mål. Ikke mål bonanza. Der plejer at være noget. Nu det går hele vejen til Haugen. Haugen med chancen. Carl Gren er i vejen igen. To forrygende diagonaler. Ja, prøv at se ham her. Han kan også spille. Thomas Kristensen. En midtstopper.
Nej. Men også den sidste sæson, hvor der var for mange hosager fra Jesper Hansen. Havn, I vil hive den der aflevering ind.